en af de bedste fanger, hvis du selv skulle sige det. Roma. My worst enemy. Du siger sgu ikke så meget. Nej. Vi burde finde på noget at sige, man. Nu kan lige bare sidde i. Ja, jeg sidder bare sådan og... Nå, kan du ikke fortælle lidt om, hvad du har tænkt dig at gøre ved huset? Jo, jeg har tænkt mig at gøre det, at vi simpelthen bare vil lave sådan en et lille hus ovenover, så tror jeg, at vi skal lave en kælder. Sådan en kælder, hvor vi har alle de ting, altså ligesom en base. Så vi laver vores base om til en kælder? Nej, vi laver vores base. Ja, nej, jeg mener den vi har nu, hvor vi ligesom bruger til hovedbase. Lige nu, du ved hvor vi har vores ting stående og sådan noget. Den kunne vi lave om til kælder. Nej, for jeg laver kælder i huset, tror jeg. Ja, men man kan da køre det under, altså lave en meget stor kælder. Nå ja. Ja. Ja, noget galt. 1, 2, 3. Så kan man i hvert fald komme op. Sådan der. Der kommer monster. Ja, jeg så der er en monster med en jernspade. Den må jeg have nakket. Ja, det er ikke sikkert, du får den. Jeg må hurtigt ned i basen. Oliver, kom hurtigt ned i basen. Jeg er nede. Okay, jeg lukker den altså lige af. Sådan. Så de ikke komme herned. Hvad siger du, skal vi sove? Ja, helst. Okay, jeg går. Har du en torch? Jeg har ikke nogen på mig. Der er kåle i kisten, der kan du også bruge. Vi må få lavet en hurtigt, inden der shit. kommer noget. Hvad? Den frøs igen, mand. Jeg vil ikke åbne kisten. Frosset. Ej, mand. Ja. Der crashede Minecraft så igen. Min Java må være outdated, mand. Det er den så også, for der kommer ikke til sådan noget opdateringsprogram. Så det må jeg lige få ordnet til. Så jeg også sidste gang, at jeg ikke få ordnet ski. Det jeg lukker den lige. Serveren? Nej, også det der her. Nej, jeg lukker ikke serveren bolig. Der er monstre i nærheden, så vi kan ikke sove. Nå, så... Og så er vi tilbage. Eller? Ja, vi er tilbage. Ja, vi er tilbage, og jeg skal videre med en ting. Men Minecraft crashes igen, jeg er ved at være træt af det. Nej, de dumme creeper, jeg nakker dig for evigt altid. Jeg banner dig for serveren. Kan du ikke? Jo, jeg skriver ban creeper. Jeg er sikker på, at det var en hacker. Det er der bare spawner en creeper. Hader hacker. Siger det for en uge af, mand. Hacker. Mand. Gå med. Jo, men det der. Kan ikke lide hacker. Pickaxe. Can not. Hvis du tog trapper, så var det jeg lige havde tro, mand. Nej, så sætter jeg dem ender. Hold det ikke lige. Ja, vi er tilbage igen, som sagt. Tror du mig? De er dumme. Jeg tror der lykkedes mig at overbelaste min Java. Og jeg klarer både at køre en server og køre Minecraft. Men nu lagde jeg også noget træ. Og så banner creeper. Jeg var i
vant til på en server, at creeper ikke kunne springe noget, så de var ufarlige. Det er jo så ikke her. Det er sgu da de, der spiller på sådan nogle fuck hovedserver, mand. Nej, det var det er. simpelthen fordi admin han ikke kunne lide, at creeper de ødelagde alt og alle. Det er sådan en tøsdreng. Det kan da godt være. Jeg kan heller ikke lide creeper. Det er da nok lige i starten der. Måske nogen. Måske. Den der er creeper-skin. Han skal godt lide creeper. Hvor jeg ikke engang. Hvem er ham der opfandt Minecraft? Han kan ikke engang lide creeperne, mand. Han er ikke ved at gå amok, hver gang han møder sådan en. Jeg ved, man har sin egen lille version af spillet, ikke? Hvor der ikke er creeper med. Det vil jeg måske gerne have. Creep Minecraft. 100% creeper-fri. Ja. Det må være ret nice. Det sådan burde alle andre spil føre deres. Det der... Det burde være sådan Call of Duty. 100% creeper-fri. Sådan noget Left 4 Dead. 100% creeper-fri. Minecraft, nej. Går du efter mig? Ikke Minecraft, hvad fuck hedder kan det? ikke ramme. Counter-Strike, 100% creeper-fri. Det kunne du så. Og der døde jeg. Jeg må hurtigt tilbage. Hvor er jeg henne? Hvor er jeg henne, jeg spawn? Spawn var heldigvis ikke så tæt på. Vi har jo såret. Mine ting. Hvor døde du? Men der var en eller anden, der skød mig, så faldt jeg ned. Det var sikkert ham der. Creeper fri. Nød. Minecraft. Slet ikke creeper-fri. Jeg vil op herfra. Hvem kan lave en mod, der hedder creeper-fri? Ja. Man skulle da. Så ja, det vil jeg gå, det vil jeg opfinde. Eller lave. Eller. Så må jeg bygge den herfra. Kan I have det godt? Ja. Ja. Hej. Ja, der er jo fødselsdag. Det er derfor, man hører til så mange mennesker. Vi har brug for noget glas. Så det Står du der stadigvæk, din dum creeper? Nu mener jeg, at jeg går op og nakker dig. Og du får ikke liv tilbage, mand. Du bliver ikke genfødt. Du er ikke Guds ven. Han er min ven. Tjal, du er ikke den kristen. Du må Du ikke er være min her. ven. Ikke din ven. Min ven. Hvem er ham der eller der? Jeg tror ikke på det. Nej, men det er stadig meget fedt at have sådan en som venner. Jeg er venner med alle guderne. Alle sammen mine bedste venner. Alle guderne er min homie. Man. Vi har lært i kristendom. Altså Gud af alle guderne. Så kalder man ham Gud. Man kalder alle guderne Gud. Jeg troede at de alle sammen hed Karl Ejner. Og det siger kun på grund af, at du ikke tror på Gud. Nej, slet ikke. Jeg mangler lige præcis 1 stykke sand. Det er jo lidt. Nu er jeg snart spillet til. Fuck, for mand. Fuck af med dig, Du må ikke nakke den. Jeg dræber den, mand. Det er Jens Peter. Jeg er ligeglad, den dør. Nej. Den dør, når jeg laver farm. Den må ikke dø. Nej. Røven, han havde fjernet den. We are ever have the fries with them. Bernie spiger. Kom så. Ja. Hvad giver 12 blokke? Hvad er det der for noget, Olle? Jeg ved ikke, hvad snakker om. Der er noget, der giver 12. Se. Har I firkantede øjne? Næh. Nå. Jeg synes, det er lidt farligt værelse, når det er gevær og pistol. Ja, ingen problem. Jeg fandt noget af det. Helt glemt, fandt det var jeg lavede. Fuck det. Så ses vi i morgen, så kommer vi endelig i morgen. Okay. Okay, nu Nå, se lige for.
Yes, det Du må skrev. ikke lukke det ud, mand. Den vil ud, men den får ikke lov til at komme ud. Ja, det går over lige om. Vi ses. Ja. Du åbner ikke døren. Du bliver hernede. Vi må lave en forudsikring. Jeg lukker dig ned i minen. Gå hen og spis, Oliver. Gå hen og spis ham. Altså, hvis du lukker den hen, så dør den. Okay, lad være med at spise, Oliver. Lad være. Jeg siger, lad være, mand. Det var det ærgerligt. Det var da så ærgerligt. Du har ikke nakket den, vel? Nej, nej. Jeg er texturepack. Det ser meget federe ud. Så det var rigtig mig, der skulle filme. Ej, det var ikke. Jeg er lidt af en jædring, jeg tænker mig bare at spille Crysis og optage det, mand. Vel, Jacob. Hej. Vel, Oliver, tak for i dag. Aha. I skal ikke se NGP. Ej, Kunne du slet ikke sidde her og se den? det Du kunne ikke få lov til at skrue højt nok op. nej, det gad jeg ikke. Det larmede for meget. Sådan. Så et stykke glas. Det må være noget. Jeg laver altså glaspenge, okay? Ja, det er ingen problem. Det får man også mere glas ud af. Jeg skulle lige det. Fuck, jeg mangler sådan et enkelt stykke død. Og jeg må være ekstra forsigtig med det her glas. Prøv Sten taler med buller. Den er også bare mutet. Ved du hvad? Hvad er det, du laver i den der furnace der? Jeg var i gang med at lave noget. Nej, jeg er ude af skide. Seriøst. Altså, jeg håber, du finder det mig. Jeg mangler lige præcis noget. Det var en god forklaring. Hvor mange har så taget? Så tager 4, 5, 6. Det var det. Hey, hvor er min nummer 6, mand? Jeg skal ikke komme mig. Vi er ikke banditter. Vi ses, Jacob. Ja. Ses, Olli. Aha. Tak for i dag, der. Selv tak. Nej, vi skulle spille Uno. Er foråret lukket ud, Olli? Bare dine venner, der kalder på dig. Jamen, det er foråret, der er lukket ud. Hvad er det, du har hentet? Har du lavet en spand? Ja. Husk tandbørste og ting. Ja. Du er nødt til at gøre Du har fået meget kul, godt. Det skal jeg nemlig bruge en del af. det. Mand. Eller, Nu spilder du af vores kul, mand. nej, jeg spilder det ikke. Har du lagt vand? Hvor? Kan det fylde det hele? Ja. Sejt. Jeg er Minecraft Pro. Ja. Kæft awesome til det her. Ej, det var sygt det her. Jeg har faktisk ikke mistet så meget mad. Jeg har også bare løbet frem og tilbage, der fucking travltænker. Du har ikke nogen seedsaml? Nej. Lav en dør. Jeg laver altså lige en træfarm Jeg laver en dør. herude. Nå, det begynder at blive nat. Men jeg skal ikke kigge den føn. Nå, jeg må hellere til at Så. plukke det her træ. Klukketræet. Ja, man river i roden. Vi kan ikke sidde i Man æblerne. river hele træet op, Søren. Kan du komme ind for mig? Yep, jeg kommer. Skal vi lige tjekke noget? Hjælp for den her seng. Jeg har den her seng for evigt altid. Jeg kan da... Det kan rage mig en blomme, kan det? Kom nu, du skal tættere på. Er jeg død? Jeg kan fedt the ground too hard. Nå ja, det er jeg jo. Nå, jeg må herude. Er du død nu, ja? Det er jeg jo. Jamen, jeg er ude på plantet nogle oak saplings. For det er noget træ, vi bruger. Find en oak sapling. Ja, det er sådan en her, jeg har. Oak. Oak. Jeg kalder det en oak sapling. En oak.
Jeg har en sapling, det er man. Derfor har jeg valgt nemt give den over saplingen. Sådan, det må være fint. Eller jeg har begyndt at blive paranoid, og jeg kan bare mærke, der kommer en creeper bagved mig om lidt. Kan du? Ja, det sker nok bare ikke, men jeg kan bare have det sådan. Den følger efter mig, ikke? Ligesom en Slenderman. Den stalker mig. Lige om jeg kommer på den. Og så stikker den mig bare ned. Nu dør jeg. Sådan, 16 glas, okay. Det må også være nok.